Hej og velkommen til Pernille Fomsgaards julehilsen 2023. Det er mig, der har fået æren af at starte vores julehilsen i år. Jeg vil gerne starte med at sige glædelig jul til alle på hold 06 og alle ambulancebehandlerne og assistenterne ude i Falkereden i Ringkøbing. Rigtig glædelig jul. Mit år det har budt på en masse fede oplevelser i kampsportsregi. Vi er vokset helt vildt i vores lille kampsportsklub og forening. Og det er en så stor ære at være kaptajn og være træner for dem og følge jeres udvikling. Så et kæmpe klap til skulderen til jer og en rigtig glædelig jul. Ja, glædelig jul. Nu er jeg næsten med mig. I forhold til, hvad der skete i livet her år, så blev jeg bachelor i sommer. Og så er jeg startet på kandidaten, så nu er jeg lige ude på hospitalet. Og ja, glædelig jul. Jeg er stadigvæk lærer ude på Nørre Vium Trolthed Skole, og der går den ene dag med den anden. Så der er egentlig ikke sådan noget nyt under solen der. Af nye udfordringer, så har jeg inden for Nosework frataget mig at få lært Zoe og en anden lille husky ting op i Nosework, så det må vi jo se, hvordan det går. Men indtil nu, der virker det okay. Ellers vil jeg sige glædelig jul til alle mine venner og kollegaer. Så det er bare fantastisk. Jamen, jeg vil nok gerne sige glædelig jul. Og som Mette lidt fik afsløret, så har Cecilie og jeg jo fået den lille hund, Zoe. Som vi jo så er begyndt til Nosework med. Så ja, for mig sker det egentlig ikke så meget andet end det. Jeg vil dog bare gerne sige glædelig jul til venner og bekendte. Ja, og i forbindelse med, at vi har fået en lille hund, der har jeg fået et rigtig godt venskab med Louise og Frederik, som der er Vega, den anden lille huskyhund. Men foruden det, så regner jeg med i det kommende år at begynde en veterinærsygeplejerske uddannelse, som jeg glæder mig rigtig meget til. Så ja, det byder på et spændende år med masser af dyrekendskaber og nosework-træning. Så glædelig jul til venner og familie derude. Yes, så er det min tur. Jeg vil gerne lige sige glædelig jul til Morten og Markus. Vores rejsende marken i Spanien. Og så vil jeg gerne lige sige glædelig jul til rådskabet. Tak fordi I støtter op og kommer til træningerne og sådan noget, og så vil jeg bare lige synes bare, at det er dejligt jul. Og jeg håber bare, at alle de får et godt nytår og passer på jer selv og for hele familien Fomsgaard. Så siger vi jo bare, glædelig jul og godt nytår! Og særligt til dig, Nicoline. Glædelig jul! Ja! Ja, angående plejebørn. Altså, Nicoline, hun skulle sætte her, men hun holder op Julia ved sin bedstefar. Photoshoppet ind til hende. Så hun blev photoshoppet. Så glædelig jul alle sammen.